Spis sundt og dyrk masser af motion. Det er den enkle recept på at tabe sig, og alligevel så er der rigtig mange danskere, der kæmper med overflødige kilo. Men mine næste to gæster, de har ændret livsstil, så de nu har smidt en hel masse kilo. Velkommen til Hanne Rosendahl og Lars Laursen. Tak. Vi skal høre jeres historie lige om lidt, men allerførst så skal vi se et indslag fra Ebeltoft Kurscenter, hvor I altså bor. Det kommer her. Der er en benhård kamp i gang for kursisterne på Ebeltoft Kurscenter. Og det er en kamp på flere planer. Kursisterne er her nemlig ikke kun for at score mål i formiddagens fodboldkamp. De er her for at vinde over vægten én gang for alle. Og det gør man altså bedst sammen med andre. På Ebeltoft Kurscenter bor der i øjeblikket 30 mænd og kvinder, der alle er på vej mod samme mål. En ny vægt, et nyt liv. Formiddagene går med flere timers fysisk aktivitet, og det er altså ikke den rene barnemad. Det er hårdt. Derfor er der også ordentlig kost på frokostbordet. Kursisterne skal spise 6 måltider om dagen, og det bliver så trænet i at tælle kalorier, at det kommer til at sidde på ryggraden. På min kostplan, der er noget regnet ud, hvor meget jeg må spise. Sammenlagt kunne jeg få 2250 kalorier på en dag, og så skal jeg drikke 4 liter vand. Det virker nogle gange til lidt mere end 4 liter vand. Hele dagen får kiloene kamp til stregen med gåture, cykling, kostvejledning, terapi og aerobic. Jeg har ikke fået vandskålen med. Og det er okay, at sveden pipler, så længe kiloene rasler af. Svær som svig. Ja, Hanne og Lars, der bliver virkelig knoklet igen. Er det ikke hård kost at være oppe på det kurscenter? Jo. Men Lars, du har været der i 10 uger, og du har tabt 20 kilo. Ja. Hvor meget vejede du, da du troppede op den første dag? 193,9. Og hvor længe har du været overvægtig? Det har jeg været stort set lige siden jeg var 12 år, tror jeg. Så det er noget, der har præget dit liv rigtig meget? Ja, det er det. Hvad er dit mål med kurscenteret? Hvad vil du gerne ned på i kilo? Jamen, jeg vil gerne ned på et sted mellem 115 og 110 kilo. Altså, det, alt andet vil se åndssvagt ud, tror jeg. Angående min knoglebygning og sådan lidt hvad. Men der er en del kilo, der skal høvles af, men du er kommet rigtig godt i gang de her 10 uger. Men hvis du sådan skal prøve at kigge lidt tilbage, har du så selv en forklaring på, hvordan du er blevet så stor? Ja, jeg har levet som skilsmissebarn, og det er nok der, det hele det trykker. Jeg har ikke rigtig haft nogen fare til at komme ind i. Men udover det, så er det vel forkert at spise vaner og sådan lidt. Så sådan dårlige vaner, der bare har haft vaner, hele livet. Så, ja, så elsker jeg jo mig. Ja. Men du startede et sted, og du nåede altså helt op på 194 kilo næsten, før du kom i gang med at tabe dig. Hvad tænkte du sådan undervejs, altså når du så dig selv i spejlet, og du vejede 100 kilo og 100 og 120, hvad tænkte du, når du så den store Lars? Jeg har sgu egentlig aldrig sådan rigtig tænkt noget, fordi jeg er sgu livsglade menneske, og har altid været, jeg har ikke været rej for at blande mig mellem folk. Og, men hvordan generede det dig så, at du var? Jamen det var der for eksempel at kunne høre, når man for eksempel stod nede i dagligbrusen, og der står nogle børn dernede, og sammen med deres forældre og siger, åh, mor, se lige, hvor tyk han er. Ikke? Og så står forældrene og rykker i barnet, der siger, hold bøtte. Men barnet har jo egentlig ret. Ja. Altså, det er børn og fulde folk, man skal høre sandhed herfra. Hvordan påvirkede det dig, når du hørte nogle børn sige, prøv lige at se, om der er tyk? Man tænker der over det gør man da. Det tænker over det. Nu er du så i gang, og du har smidt de første 20 kilo. Hvad er det, du håber på at få ud af og smide en hel masse ekstra? Jamen det er at få et meget sundere liv, og jamen, jeg har et motto, det er 60, det skal jeg da blive. 60, så er jeg godt tilfreds. Så det er også simpelthen helbredsmæssige årsager, ja, at du er gået det er på? Det er det. Altså jeg har fået konstateret for højt blodtryk, og jeg ligger lige på vippen til at få det der gamle mands sukkersyge og sådan noget. Ja. Også, men jeg har fået blodtrykket sådan ned på næsten normalt igen. Og jeg ved, jeg sidder lige og smiler lidt, fordi du fortalte mig lige inden vi gik på, at en af de ting, som du allerede nu kan, efter at have tabt 20 kilo, det er, at du kan se dine egne fødder. Ja, hvordan var det at se dem? Jeg kan nå mine egne fødder. Og du kan nå dem? Jeg kan få strømmer på igen. Altså det har da været en stor glæde. Altså, jeg pudset som svin for at skulle have strømmer på. Ja. Så det. Hanne, nu skal jeg lige høre dig, fordi du har tabt 53 kilo på et år. Ja.
og du har taget en nederdel med, som du passede for et år siden. Og det har jeg. Det er altså en vild nederdel. Den er sådan cirka dobbelt så bred, som du er nu. Ja. Hvordan har du det i dag, efter at have smidt alle de mange kilo? Jeg har det fantastisk. Det har jeg. Jeg har fået et helt nyt liv. Hvad er det, du kan nu, som du ikke synes, du kunne før? Altså, jeg kan bevæge mig rundt i blandt andre mennesker og føle, at jeg har lov til at have en plads i tilværelsen. Hvor at jeg førhen gjorde mig usynlig og anonym og isolerede mig, så er jeg nu ligesom kommet ud af busken og kan tage del i livet. Altså, jeg har sådan min egen private betegnelse for det, og det er, at førhen der var jeg tilskuer til livet, og det er jeg ikke længere. Nu er du med. Nu er jeg med. Ja. Men hvad var det for dig, tror du, når du kigger tilbage, der gjorde, at du blev meget overvægtig? Jeg blev overvægtig som 19-årig i forbindelse med en traumatisk hændelse i mit liv. Og sidenhen så har der været rigtig mange traumer. Og jeg har været meget depressiv, og jeg har haft så godt som alle de livsstilssygdomme, man kunne få. Ja. For højt blodtryk og diabetes. Og det har jeg ikke længere. Så da du startede kuren, der var det også, fordi det simpelthen også var helbred, det gik ud over hos dig? Det gik ud over mit helbred, og det gjorde det. Hvordan ser din hverdag ud i dag, sammenlignet for et år siden? Den er meget gladere. Jeg føler mig til tider lykkelig, selvom det er jo ikke noget, man går rundt og føler sig hver dag, men bare det, at altså førhen som overvægtig, der mærkede jeg jo ikke overvægten, sådan som mange, der ikke er overvægtige, tror, at man gør, at man... Men tilpasser sig jo sin vægt, og jeg troede også, at jeg faktisk gik rundt og havde rigtig meget selvtillid. Indtil at jeg tabte mig og fik krænget alt fedtet af, og fik rodet op i psyken og bragt de forskellige psykiske ting på plads op i min hjerne. Fik nogle redskaber til at gå ind og knække koden. Og så lykkedes det. Og så lykkedes det. At tabe rigtig mange kilo, men nu kommer det svære jo, fordi det er jo det der med at holde vægttabet. Har du planen klar for, hvordan du vil gøre det? Ja, det har jeg. Altså, det var det, jeg kom ind på, at jeg har fået så mange psykiske redskaber, eller redskaber, der gør, at jeg ved, at overvægten er psykisk betinget, i hvert fald i mit tilfælde. Så du har fået nogle redskaber, der gør? Så jeg har fået nogle redskaber, der gør, at når jeg støder på de forskellige ting, der kan hive mig ned, så kan jeg bruge dem og komme ovenpå igen. Godt. Altså, ligesom jeg har nogle strategier, jeg kan bruge til at knække koden. Det lyder i hvert fald til, at det har givet dig rigtig, rigtig meget at få lagt livsstilen om og få tabt 53 kilo. Og nu vil jeg sige tak, fordi I kom. Held og lykke med at holde vægttabet. Ja. Og Lars, til dig, held og lykke med lige at smide de sidste sådan godt 50 kilo. Mange tak. Tak for det. Tak fordi I måtte komme.